Ja, vi skal fortælle om de foreløbige resultater og de meget foreløbige resultater for det her projekt, som hedder READ, sammen om læsning. Det er et meget stort projekt, som både handler om læse- og skriveudvikling, og vi vil primært fokusere på den del af det, som vi har stået for at designe, og det er skriveevalueringsdelen af det. Men om lidt så vil Torkild sætte det ind i konteksten af hele det her projekt. Det er et meget stort projekt. Det angår 3.000 børn i 2. og 3. klasse i Aarhus Kommune. Det er et såkaldt randomiseret lodtrækningsforsøg. Det er et interventionsstudie, og alt det vil Torkild også sige noget om, hvad det er for en metodik og design, der ligger over det. Men som sagt, så vil vi primært fokusere på vores skriveevalueringsdel, og vi vil sige noget om, hvordan vi har designet og gennemført den her skriveevalueringsdel, som er en del af projektet, og vi vil løbende lave nogle teoretiske og metodiske diskussioner af de valg, vi har truffet. Vi vil starte med at sige lidt om selve baggrunden og rammesætningen for det her projekt. Så vil Torkild sige noget om det der overordnede projekt, projekt READ. Og så vil vi sige noget om det med at måle skrivning. Det håber vi, det er det, vi kan bruge mest tid på. Så har vi nogle foreløbige resultater og forhåbentlig en lidt tid til diskussion til sidst. Og som sagt, så skifter ordet altså imellem os, og det prøver vi at styre så godt vi kan. Yes, jeg starter med at sige lidt om rammen og baggrunden for det her. Der skyller en evidensbølge igennem skolen i Danmark i øjeblikket. En evidensbølge, som både lærere, kommuner, skoleledere, læreruddannere og forskere forholder sig til. Det er ikke vores ærne som sådan at diskutere den her evidensbølge, men vores arbejde med at udvikle sådan en skriveevalueringsredskab har selvfølgelig et bidrag ind i sådan en diskussion. Fordi vi håber, at vi kan bidrage til at diskutere, hvordan kan vi så evaluere og måle skrivning i den her tilgang. Fordi at det med at udvikle et testbatteri til at måle børns færdighed er selvfølgelig en del af sådan en evidensdiskussion. I forhold til det med at måle skrivning, så ved vi i Danmark meget lidt om, hvordan børn skriver i skolen. Vi ved meget lidt om, hvordan der undervises i skrivning, og vi ved meget lidt om, hvordan der gives feedback og hvordan der gives respons på børns skrivning. Vi har faktisk kun én sådan testskrivning, og det er, når børnene er færdige med at gå i skole, så får de deres skrivning målt på afgangsprøven. Men indtil da, så er der faktisk ikke nogen måling eller nogen evalueringer af børns skriveudvikling i skolen. Så vi ved meget lidt om, hvad der foregår. Men vi ved jo selvfølgelig, at der foregår en masse skrivning og en masse skriveevaluering og en masse feedback. Når man kigger i den pædagogiske litteratur, så kan man se, at der selvfølgelig er en masse pædagogiske diskussioner om skriveevaluering, men de synes selvfølgelig sådan de almene pædagogiske diskussioner. Altså de går fra at have været et produktorienteret tilgang til, hvordan man evaluerer skrivning, over en mere procesorienteret tilgang, hvor porteføljeevaluering osv. kommer ind. Og senere kommer man så tilbage til noget, som nogen vil kalde en ny produktorienteret tilgang, altså sådan en genre-skrivningsevaluering. Det sidste nye er selvfølgelig feedback på skrivning, og igen noget, der relaterer til sådan en overordnet pædagogisk diskussion. Men vi ved ikke ret meget om, vi har ikke nogen egentlig systematiske studier af, hvordan det her det så foregår i klassen. Jeg har selv lavet en lille undersøgelse, hvor jeg fik lov til at følge en dansklærer i 7. klasse hen over et år. Jeg indsamlede alle de skriveopgaver, han stillede eleverne, og jeg indsamlede hans skriftlige feedback. Og jeg kunne se den tendens, der var hos den her lærer, det var, at han primært gav feedback på to ting. Det var det formelle, altså på et mikroniveau i teksten, og så på, hvor lange teksterne var. Altså om der var decideret fejl, slåfejl, stavefejl, tegnsætningsfejl, om der var lavet afsnit, og så, som han tit skrev, er der nok med? Er der nok med i din historie? Så det var den, selvom det er meget lille studie, så var det det, som jeg sådan kunne se var repræsentativt for den måde, som han lavede feedback på tekster på. Det er et videnshul, det her med, hvordan lærere evaluerer elevers skrivning, og hvordan lærere giver feedback på elevers skriveudvikling og skrivning, fordi at med den nye læseplan, der er kommet i, som bliver obligatorisk fra næste sommer, så stilles der faktisk meget store, og der stilles forholdsvis eksplicite krav til børns skrivning i alle fag. Og derfor håber vi at kunne tale ind i det her videnshul med, hvordan skal vi egentlig evaluere de tekster, som børnene skriver.
Det er svært at evaluere tekster. Det har vi hørt om i mandags, da vi hørte om normprojektet. Fordi det, som vi også kan se, blandt andet fra den her lærer, det er svært at etablere sådan et fortolkningsfællesskab. Hvad vil det sige at lave en god tekst? Hvad vil det sige at skrive en god historie? Hvad vil det sige at argumentere godt? Det er meget svært at etablere den slags norm, etablere den slags tolkningsfællesskaber. Og vores vej ind i at tale om sådan nogle normer er en anden end den, som vi har hørt om fra normprojektet. Vi starter ikke hos lærerne, vi starter ikke i klasserummet, vi starter ikke i den pædagogiske praksis. Vi har startet med en screening af børns tekster. Så vi har altså indsamlet en masse tekster, for derved at kunne sige noget om, jamen, hvad karakteriserer en god tekst for de her børns udviklingstrin, som er 2. og 3. klasse. Og vores håb er, at vi derved kan gå tilbage til lærerne og sige, jamen, det kunne være, at nogle af de kriterier, som vi har set på at karakterisere de gode tekster, det kunne være, at vi skulle prøve at afprøve dem som skrivning i som skrivenormer i skolen. Så det repræsenterer altså en anden måde at komme ind i klasserummet og normerne på, nemlig vi starter en screening af teksterne. Det er selvfølgelig at gøre med, at den her studie er en del af et større studie, som har et lidt andet formål. Yes. Så er det vist tolken. Og så skal vi skifte mikrofonen nu. Tak. Så er jeg på. Ja, det skal jeg sige. Tak. Jeg har også glædet mig utrolig meget til at præsentere det her. Vi har været i gang længe, så nu står vi her endelig. Det er dejligt. Ideen er, at vi tager en tur lidt op i helikopteren nu og kigger på det store projekt, inden Mette så dykker ned i vores konkrete projekt igen. Så jeg vil prøve at fortælle eller rammesætte projektet i forhold til det store projekt. Projektet hører hjemme i Trygfondens børneforskningscenter, som er sponsoreret af Trygfonden med et stort antal millioner i en periode fra 2013 til 2018, og figurerer som et af de 10 projekter, der er i det her center. Formålet med centret er med evidensbaseret viden at finde ud af, hvad der virker i forhold til børns trivsel. Her har vi altså at gøre med ting, som gerne skulle have en effekt i forhold til børns trivsel hen over årene. Det er forankret i Økonomisk Institut på Aarhus Universitet. Det bygger videre, det her READ-projekt, det er en slags opskalering af et tidligere studie, der er lavet, hvor man har prøvet ved hjælp af en kuffert, I kan se nede i hjørnet, og give forældrene noget styrke i forhold til sproget. Man har altså taget udgangspunkt i den her tidlige undersøgelse i en forældreinvolvering, hvor man har udleveret kufferter til tosprogede børns forældre, givet dem instrukser i, hvordan man kunne bruge materialerne i kufferten, og så har man kigget på, kunne man minimere antallet af børn, eller reducere antallet af børn, som skulle i modtagerklasser. Og det viste sig faktisk, at man med den her relativt billige og simple indsats faktisk kunne reducere antallet af børn, der skulle i modtagerklasser signifikant. Så derfor har man besluttet sig for at pumpe den op til større skala nu. Projektet går på de samme børn, som dengang, der var før skolebørn, nu går de i 2. og 3. klasse. Formålet er at hjælpe alle børnene, også dem, som ikke har ikke er tosproget eller har flere sprog i hjemmet, i forhold til bedre læseegenskaber og matematikegenskaber, regneevner. Og midlet er jo forældreinvolvering. Det kommer vi tilbage til senere, men helt centralt for det her er den her empowerment af forældrene, som vi ser i det her projekt. Trygfondens børneforskningscenter og det her projekt har mange samarbejdspartnere. Jeg lister dem lige hurtigt her. Vi er under ledelse af professor Simon Kalmer Andersen og Helena Skyt Nielsen. Så arbejder vi sammen med Aarhus Kommune, Pædagogik og Integration, som er så venlige at formidle kontakt til alle de her lærere og alle de her søde elever, som har været med i projektet. Og derudover så har vi selvfølgelig os selv, Videnscenter for Sprog, Læsning og Læring på VIA University College. Vi har også fået sparring fra mange internationale partnere herunder Meredith Rowe, og vi har haft den glæde, og vi skal sige tak igen til Synøve for god feedback i forhold til udviklingen af det her apparat, vi skal præsentere om lidt. Ja, overblikket, eller det er lidt uoverskueligt overblik, vi har prøvet at gøre det overskueligt, ser sådan her ud, hvordan det har kørt i 2013 og 2014. Vi har en indsatsgruppe, som er orange, og så har vi alle børnene, som er mint grønne, hvad skal vi kalde det.
Efterår, høst 2013, bliver der indsamlet data fra alle de her børn, de næste små 3.000 børn, der er med i projektet. Der bliver indsamlet nationale test, der bliver indsamlet en skriftsprogsprøve, som Mette kommer tilbage til om lidt. Så bliver der lavet interview og spørgeskemaer i forhold til de her børn og forældre. Og for indsatsgruppen, som får udleveret nogle materialer, er der en række forældremøder, som introducerer de her materialer for forældrene. Det er lærerne i skolerne, som forklarer og fortæller over for lærerne, hvad det går ud på. Materialerne bliver så løbende suppleret, det kommer vi tilbage til lidt senere. Anden tekstindsamling eller dataindsamling foregår så i foråret eller våren 2014, hvor man igen kører de her test og indhenter skriftsprogsprøver, laver interview og spørgeskemaer. Så det er sådan overordnet set, sådan som det ser ud. Vi er primært interesseret i de her forældrene. Det handler om forældreinvolvering. Det handler om at styrke forældrenes viden om, hvordan de kan agere sammen med børnene, så det styrker deres evner inden for læsning og selvfølgelig inden for sprog, som man sådan kan sige det bredt generelt. Vores projekt her fokuserer specielt på de her skriftsprogsprøver, vi har indhentet fra børnene, og det er dem, vi kan præsentere foreløbige resultater for i dag. Ja. Studiet er som sagt forankret i Økonomisk Institut og er et lodtrækningsforsøg, og det vil jeg prøve lige at illustrere her. For det handler om, at vi gerne vil have en tilfældig fordeling af de her børn og deres forældre i henholdsvis indsats- og kontrolgruppe. Hvis vi har en tilfældig fordeling, og vi kan se, at der er en forskel på, hvordan grupperne scorer, når vi henter data for anden gang, hvor halvdelen har fået en intervention og halvdelen ikke har, så må det jo skyldes indsatsen, hvis alle andre variabler er udelukket på den måde. Men det kan hurtigt blive farligt, fordi hvis vi nu bad skolerne om at tilmelde sig, hvis vi nu kom med det her super spændende projekt, hvem vil være med i det her, som måske kan styrke jeres børn enormt meget sprogligt, så vil vi få en skæv fordeling af tilmeldinger. Jeg kan prøve at illustrere det på en anden måde med hjælp af den her graf, som jeg skal takke Morten. Morten Hjortskov for de her slides. Her er et eksempel. Hvis forældrene selv kunne tilmelde sig til READ, vi har tre skoler ude til venstre. Engagementet hos de her forældre er meget forskelligt. Nogle er meget involverede i skolens arbejde, andre har ikke så stor deltagelse. Illustreret ved de her farver, hvor rød er lidt engagement, gult lidt mere og grønt meget. Kunne forældrene selv tilmelde sig, så kan I se, at skolerne er også fordelt forskelligt. Men hvis vi klikker på knappen og lader dem fordele sig selv, så vil vi sandsynligvis få et resultat, der kunne se sådan her ud. De meget engagerede forældre vil tage imod og sige, vi vil gerne være med i READ-projektet, mens de mindre engagerede så automatisk vil ryge i kontrolgruppen. Og det er problematisk, i det vi så ikke ved, hvad resultatet skyldes, skulle der være en effekt. I stedet, hvis vi laver et lodtrækningsforsøg og lader dem fordele sig efter lodtrækning, så får vi en fordeling, som er tilfældig, som meget gerne skulle eliminere den her faktor, der kan hedde engagement hos forældrene, eller måske endda socioøkonomisk status eller uddannelsesbaggrund, eller hvad det kunne være. Ja. Så kan man spørge, hvorfor skal forældrene involveres i det her? Hvorfor laver man forsøg med forældrene? Er det ikke nok at lave en indsats i skolen? Kan vi ikke tage fat i lærerne og så holde den der? Der står vi med viden fra mange år fra det meget klassiske studie af Hart og Risley her, som har målt ordforråd. Hvor mange ord har de her børn i deres ordforråd i henholdsvis 10, 24 og 36, altså 3-års alderen, i forhold til socioøkonomisk baggrund. Og det er et resultat, der er meget klassisk på den måde, det er meget kraftigt indikerende for, hvilken social klasse du kommer fra, betyder noget for, hvilken sprogevne du har, hvilket ordforråd du har, og hvad du har at gøre godt med af ressourcer. Det starter meget tidligt, som man kan se. Det er helt hernede ved 1-årsalderen, at de begynder at trække fra hinanden, de her børn, i forhold til ordforråd. De her studier, de bliver ved med at komme. Studier, der viser sammenhæng mellem sprogets udvikling og socioøkonomisk baggrund, men også de her længdestudier, der ser på, hvordan står børnene tidligt allerede i børnehaven, og så hvor havner de henne senere i livet. Vi får flere og flere studier, som kan trække de her linjer fra tidlig sproglig evne
til senere succes, skal vi kalde det sådan, livssucces, bliver det gift og så videre, for det akademisk succes. Ja. Danske undersøgelser har vi også på det her område, for eksempel i forbindelse med PISA-resultaterne, hvor Egelund har påpeget, at det hænger sammen med social og sproglig baggrund, det her med skolesuccesen. Et interessant speciale fra Syddansk Universitet kiggede på ordforrådet i børnehaveklassen og kunne simpelthen se, hvordan de her børn med et lavt ordforråd i børnehaveklassen scorede lavt i afgangsprøve 9. klasse. Så pointen her er, at sporet lægges meget tidligt. Faktisk uhyggeligt tidligt. I Danmark har vi et sprogvurderingsmateriale, som er baseret på 6.000 børn, og der kigger man på de her børn i dag. De er blevet lidt større. Så kan man begynde at kigge på dem, som går i 6. klasse nu, hvordan hænger det sammen. Og et af de nyeste resultater, som ikke er publiceret endnu, det er sammenhængen mellem ordforrådets størrelse som 1,5 år gammel, og så 6. klasses læsetest. Der kan man simpelthen forklare en stor del af resultaterne på baggrund af det. Så sporet er tydeligt, og sporet er lagt meget tidligt. Det ved vi så. Det her i forhold til at designe projektet READ, og vi bygger på viden om, hvad forældrene kan gøre for deres børn. Og det er jo klassiske studier, som de her Painter og Heath, i forhold til at stilisere børnene, at tale med børnene, at gøre skriftsproget til noget vigtigt, bogen som en vigtig aktivitet, bogen som noget, der faktisk prioriteres i forhold til andre aktiviteter. Og det munder ud i den her dialogisk læsning, som efterhånden er et meget fast inventar i danske børnehaver og vuggestuer, som Whitehurst er gammel foregangsmand for. Ja, READ materialerne. Pointen her er, at materialerne i den her taske, der bliver udleveret, skal understøtte forældrene. Selvfølgelig i forhold til at læse med barnet meget gerne på daglig basis. Man skal have forståelse for fokusere på læseforståelsen. Og så skal man lære at tale om indholdet og tale om sproget. Altså give lærerne det her metasprog om sprog, så de er i stand til at tale med børnene om det. Og det gælder altså uanset forudsætninger, uanset hvem du er. Om du er tosproget, om du er etsproget, om du bor det sted eller det sted eller det sted. Jeg vil ikke gå igennem materialerne hernede i bunden, dem kan I kigge på selv, men jeg tænkte, jeg lige ville prøve at springe ind på den her hjemmeside, hvis du vil være så sød med det, som ligger under Aarhus Kommune. Og så er det spændende, om det virker, når man holder oplæg. Det gør det ikke. Der kommer det. Det er godt. Materialerne til det her projekt er oversat til hovedsprogene. Det vil sige, at vi kan trække på de her materialer i forhold til forskellige forældregrupper med forskellige sproglige baggrund. Vil du også starte filmen ned i... Ja, yes. Vi tænkte, at vi ville prøve noget nyt. En film. Som I kan se, så findes den på forskellige sprog. Nu får vi den lige på arabisk en kort bid. Her bliver det forklaret, at det er vigtigt at sammen med sit barn læse. Det er vigtigt at læse sammen med barnet dagligt. Der er forskellige muligheder for at gøre det osv. De er simpelthen tilrettelagt forskellige store sproggrupper, vi kan se er til stede i Aarhus Kommune. I kan selv gå ind og se resten, skulle I have lyst på vejen hjem eller lignende. Nå, tilbage. Ja, her er vi. Jeg vil ikke gå igennem selve materialerne, bare sige, at de undervejs blev suppleret, de her materialer. Så der for eksempel fra 3. klasse kom nogle matematikmaterialer ind, og der kom nogle billetter ind til forskellige museer i Aarhus Kommune. Eksempler på materialerne kan vi for eksempel se her. Et forældrerettet materiale med stærk baggrund i dialogisk læsning-traditionen.
delt ind i faser, før I læser, mens I læser og efter I har læst. Hvordan kan man tale med sit barn i forhold til de her tekster? En anden er den her i forhold til museet. Det her det er så et besøg på Steno-museet, så vidt jeg husker, i Aarhus, hvor der er idéer til, hvad man kan tale om, før man tager afsted. Har du været på museum før? Hvad kommer I til at tænke på, når I ser på de her billeder fra museet, og man har så de her billeder at trække på? Mens man er der, er der også muligheder for at interagere sprogligt med børnene, inspiration til det, og så efter besøget ikke mindst, hvad var det mest spændende, hvad var det sjoveste, og næste gang I tager afsted, så kunne I jo lave en indkøbsliste sammen osv. Alt det her er inspiration til forældrene i forhold til at styrke samspillet mellem voksen og barn, rent sprogligt set. Ja. Så skifter vi over til dig, Mette. Yes. Jeg skal vist lige tænde for den her igen. Så du kun skifte tilbage en gang mere. Er den tændt nu, den her? Ja, gerne. Godt. Yes. Så skal vi ned og kigge på selve sprog, på selve skrivestudiet, som jo er en del af det her. Man kan selvfølgelig sige, at der er selvfølgelig et overordnet forskningsspørgsmål, som handler om, hvordan hænger skriveudvikling overhovedet sammen med den her indsats? Altså, hvordan hænger læser- og skriveudvikling sammen med hinanden? Hvordan hænger den generelle kognitive udvikling, som vi håber på, er effekten af det her studie sammen med det, vi kan se i børnenes tekster? Det vil vi ikke komme så meget ind på nu, for det er det store overordnede spørgsmål i det her studie. Men som sagt, lige for at repetere, så var det altså 2.925 børn fordelt på 29 folkeskoler, der er indsamlet data på dem alle sammen. Og hvis I kan huske den der flerfarvede slide, vi viste med hvilke typer af data, så var det, der karakteriserede de her data, at der var rigtig meget receptivt sprogfærdigheder for børnene. Det var altså læsetest i de nationale test, det var regnetest i de nationale test. Og derfor var et af vores bidrag, at vi ville gerne have noget produktivt sprog for de her børn også, for at se, hvordan deres produktive sprogfærdighed udvikler sig i projektperioden. Så derfor er der lagt indsamlinger af to typer produktive sprog ind for børnene, nemlig mundtlige narrativer, og så det, vi skal se om lidt, nemlig skriftlige narrativer også. Alle børn har afleveret en førtekst og en eftertekst i studiet, altså både dem, der har fået indsatsen og dem, der ikke har fået indsatsen, jævnfør det her med lodtrækningsprincippet, som Torkel forklarede om. Og så er der udtrukket en stikprøve af børn på cirka 200, tror jeg det er, som også er blevet interviewet sammen med deres forældre, og hvor der er indsamlet nogle mundtlige narrativer for de her børn, som også er kodet og analyseret. De resultater har vi desværre ikke endnu, så dem kan vi ikke sammenholde med endnu. Vi sendte 2.925 skriveprøver ud to gange. Første gang fik vi 2.727 tilbage, og det er faktisk en svarprocent på over 90%. Anden gang havde de mistet en lille smule entusiasmen, så der fik vi 78% tilbage. Men det er stadigvæk en rigtig flot svarprocent, vi har i det her studie. Og hvad gjorde vi så? Jo, vi skulle jo indsamle nogle sprogdata, som kunne sammenlignes både diakront og synkront. Altså vi skulle kunne sammenligne børn på tværs af mange forskellige skoler, på tværs af mange forskellige typer undervisning i skrivning, og vi skulle kunne sammenligne børns udvikling. Altså vi skulle kunne sige noget om børn et år efter. Så derfor blev vi ret hurtigt enige om, at de her børn, de skulle dels stilaseres. Vi skulle lave en skriveprøve, som kunne elicitere mest muligt sprog fra dem, så vi havde noget at kigge på, og den skulle gerne være genkendelig for dem. Så vi valgte den her billedstil, narrativen som billedstil, som før skriveprøve, og en lignende narrativ som efter skriveprøve. Og de har selvfølgelig været hemmelige. Altså ingen har vidst noget om principperne i det her design i løbet af projektperioden. Vi kan jo ikke vide, om de har regnet ud, at de skulle have den samme. Det har vi ikke fortalt dem noget om. Vi har slet ikke fortalt dem om, hvad der skulle ske efterfølgende. Så det kan vi selvfølgelig ikke afvise. Det eneste, vi kan håbe på, det er, at der er lige mange, der har regnet den ud i både kontrol- og indsatsgruppen, selvfølgelig. Vi valgte narrativen, fordi vi gerne ville kunne sammenligne på tværs og på langs af alle de her data, og så fordi vi gerne ville kunne sammenligne før teksten med efter teksten. Og vi ville stilasere dem så meget som muligt, så vi fik så meget som muligt at kigge på af sprogmateriale. Så vi har altså designet en forholdsvis lukket skriveopgave til børnene i det her studie. Lærerne fik en meget detaljeret lærervejledning, for når vi skal have det ud til så mange, kan vi ikke vide, hvad der foregår i de enkelte klasser. Så lærerne har fået at vide præcis, hvad de skulle gøre.
De har fået sådan en manual til, hvordan de skulle gennemføre den her skrive-screening. Og vi kan selvfølgelig ikke vide det igen, hvordan de præcis har gjort det. Men vi kan se, at rigtig mange af dem heldigvis har fundet det relevant at gøre det, og har gennemført det med succes, og vi har fået en masse tekst at kigge på efterfølgende. Og hvad får vi så? Her har vi et eksempel på en tekst, som vi får, som vi har fået tilbage. De skrev det i hånden. Det havde vi mange diskussioner om også. Hvordan skal de skrive i hånden? Må de skrive på computer? Men fordi vi vidste, at vi gerne ville have så mange sider af skriftsproget med, altså herunder også det grafiske, så ville vi gerne have, de skrev i hånden. Men de elever, som er IT-kompenseret, altså det vil sige de elever, som har hjælpemidler, måtte selvfølgelig skrive på deres computer, hvis de havde det som et hjælpemiddel til deres læse- og skriveforståelse. Så der findes også en elektronisk version af den. Men langt de fleste har afleveret på papir. Vi har faktisk ikke data på, hvor mange af dem, der er afleveret digitalt, men det er ikke ret mange. Man kan selvfølgelig sige, at den her svarprocent, hvad er det, det manglende tekster dækker over? Det ved vi faktisk ikke. Vi ved ikke, om det er bunden, vi ikke har med. Altså, vi ved ikke, om det er dem, der har fundet det for svært, som ikke har afleveret. Vi har ikke indsamlet viden om, hvorfor de ikke har afleveret. Nogle lærere har skrevet, at han var syg, eller han skulle til tandlægen, men andre gange, så ved vi det simpelthen ikke. Og teksterne, de kan så for eksempel lyde sådan, som den her. Mari og sin dreng Tommy var ude i centret og købe ind. Pludselig blev moren væk. Drengen Tommy blev helt forvirret. Han græder og råber mor, men der er ingen, der svarer. Han ved ikke, hvad han skal gøre. Han græder og græder og græder, men nu fik han en idé. Der kom en gammel dame forbi. Han gik over til hende og spurgte, må jeg låne din mobil? Damen sagde ja. Så ringede damen. Damen talte med moren. Løbede hun til drengen. De gav hinanden et knus. Nu er Tommy og mor sammen igen med venlig hilsen eller et eller andet, og så står der et navn. Sådan kunne den se ud. Men det kunne også se sådan her ud, stadigvæk i 3. klasse. Far er ude i byen og lige pludselig blev væk. Far fra mor, og ledte han efter mor, og så fandt han mor. Slut. Så det er altså børn på samme klassetrin, der skriver så forskelligt. Det næste, vi skulle gøre, var jo så, at vi skulle kunne kode det her. Vi skulle kunne lave en analysemodel, en målinginstrument, som skulle kunne fange dels de store forskelle, der er mellem teksterne, men samtidig også måle noget relevant. Altså måle noget, som vi synes vil være spændende at vide om de her børns tekster. Da vi kigger i litteraturen omkring, hvordan man måler skrivning, så er der jo en lang tradition for at måle skrivning, især de amerikanske og de engelske skolesystemer, og vi kunne se, hvordan at det ser ud som om, at test af skrivning først og fremmest er informeret af statistik og af matematik. At rigtig mange af de modeller, man bruger, de trækker på ny viden, der kommer fra matematik. For eksempel, da RASH-analyserne kommer, og den her item response theory kommer, der får det en stor indflydelse på, hvordan man tester børn i skolesystemer, som bruger det. Det kender vi også fra en dansk kontekst, at noget af det vigtigste ved de nationale test, det er til sydlande at understrege, hvor høj grad der er lavet RASH-analyser på alle de her tests, som børnene tager. Noget af det, som vi ikke så meget kunne se, det var, det jo rent faktisk influeret af sprogsyn og skrive, altså viden om skrivning og skriveudvikling og skrivepædagogik. Så vi tænkte, at vi vil prøve at lave noget, hvor at vi både imødekommer de tekniske krav, altså til, at det skal være validt og reliabelt, men samtidig også, at vi prøver at måle noget af det, som vi rent faktisk synes er spændende at vide. Og det vil sige, at vi ikke bare tæller det, der kan tælles, men vi prøver også at se, om noget af det, der rent faktisk er spændende, om vi kan tælle det. Så vi forsøgte at lægge et funktionelt syn over det her med at skrive, og vi kan se, det også noget, som selvfølgelig er forsøgt i normprojektet i Norge, altså hvor man forsøger både at måle noget på nogle mikroniveauer, noget på ordgruppeniveau, på syntaksniveau, på sammenhængsniveau, på tekstsammenhængsniveau, men også noget på, hvordan behersker de her børn egentlig genren, en narrativ. Så vi vidste, at vi ville inkludere niveauer fra alle de her niveauer i skrivning, fordi skrivning er en kompleks færdighed, som består af rigtig mange delfærdigheder. Vi lukkede os så inde med en hel masse tekster, og så prøvede vi at kigge rundt på de kodnings- og på de målesystematikker, der fandtes. Vi fandt nogle fra Australien, som vi kiggede på. Vi kunne desværre ikke se, om de var valideret. Vi kunne se, at de højst sandsynligt ikke var reliable, fordi der stod, at man skulle tage stilling til, om sammenhængen var god, om der var en passende historie, for eksempel. Om man skrev på en passende måde i henhold til situation, modtager.
Og hver gang vi havde ord som passende, hensigtsmæssig, god, dem havde vi rigtig mange af de her måleinstrumenter, så kunne vi se, at det kunne vi simpelthen ikke blive enige om, bare når vi sad en 3-4 mand og prøvede at analysere de her tekster. Og derfor så troede vi heller ikke, vi kunne bruge dem til sådan et måleinstrument. Så vi gjorde noget helt andet. Vi fandt en målesystematik, som ikke tager stilling til, om noget er godt, eller passende, eller hensigtsmæssigt, men som tager stilling til, om noget er der eller ikke er der, og i hvor høj grad det er der. Altså som tæller forekomster af sproglige træk. Og der har vi lavet os inspirere af det, der hedder Narrative Assessment Protocol, som er udviklet af nogle sprogforskere fra forskellige amerikanske universiteter. Nu misser jeg lige, hvad det er for et universitet, det primært er fra. Men de har altså udviklet den her måde at måle børns sprogudvikling på ved hjælp af elliciterede narrativer. Og det lignede jo rigtig meget vores. Og samtidig, det der tiltalte os, det var for det første, at det var valideret. Altså de har sammenført resultaterne, som børn opnår i NAP, med andre resultater fra sprogtest, som de her børn får, og ser, at der er høj grad af konsistens mellem resultaterne. Samtidig så tiltalte jeg også det her med, at man simpelthen tæller, jeg skal vise jer om lidt, hvad det er, man tæller i børnenes sproglige produktion, fordi vi tænkte, at vi kom ud over det her med, om det er en tolkning af, om det er godt eller passende eller hensigtsmæssigt, eller hvad det nu måtte være. Det, der er problemet ved NAP, det er, at den er udviklet til mundtlig sprog, og den er udviklet til mindre børn. Så det er jo selvfølgelig et spørgsmål, om den kan bruges i vores sammenhæng. Altså om den kan vise sig at være både valid og reliabel og måle noget interessant. Men NAP måler kun mikrostrukturer, så vi lader noget til. Og altså hver af de her ting, vi har målt, er jo selvfølgelig en længere udredning i sig selv, kunne have været på kunne have krævet sin egen præsentation. Men altså, vi vil selvfølgelig se på noget med skrift. Vi vil se på, hvordan staver børn, hvordan skriver børn. Her lægger vi os op af sådan en som Linnea Eris definition af staveudvikling. Og der har vi defineret 4 niveauer, som koderne så placerer teksten i forhold til. Vi måler også nogle kvantitative mål. Hvor mange ord er der? Hvor mange sætninger er der? Vi kigger på et særligt dansk grammatisk fænomen, nemlig forfaldsvariationen. Så vil vi selvfølgelig også se på alt det, der er uden for punktummet. Altså alt det, der gør, at teksten hænger sammen. Der kigger vi på, hvordan skabes der reference gennem teksten, hvilke tekstbånd er der, hvilke forbindere og hvilke konjunktioner bruges der i teksten. Og så har vi også så tæller vi også de her ting omkring genreforståelse. Og her ligger vi os op af selvfølgelig Sydney-skolens begreb om genre, som I måske kan genkende her, som jo trækker helt tilbage til Labov og Valetskis teori om, hvordan en narrativ er bygget op. Det her har vist sig at være en ret konsistent beskrivelse af, hvad en narrativ er. Så derfor koder bliver vores koder tekstet, vores tekster kodet for, om der er en orientering, om der er en komplikation, om der er en løsning, og så det sidste, som vi tror er det mest interessante, om der er en evaluering. Mange, som evaluerer narrativer, siger, at man skal på en eller anden måde se, om der er noget kunstnerisk sprog, eller noget, om der manifesterer sig en fortæller. Og en af de ting, vi tror, vi kan se det er ved at se, om børn kan evaluere. Altså kan børn suspendere handlingen og træde tilbage og sige noget om, hvordan de har det, dem der er med i handlingen, eller hvordan de reagerer på det, der sker. Labov og Valesky har selvfølgelig nogle meget har et fint maske begrebsapparat for, hvad evaluering er, ekstern evaluering, intern evaluering. Jeg vil gerne svare på, hvordan vi præcis har omsat det her til kodning, men den korte historie er, at vi kun tæller ekstern evaluering, altså når det eksplicit bliver markeret i teksten, at nu er der nogen, der reagerer på handlingen. Alt det her, det er lavet om til en meget lang kodningsmanual, som vores kodere har fået og har brugt og har anvendt på alle de her tekster. Og de sidder simpelthen og tæller, hvor mange sætninger er der, hvor mange komplekse sætninger er der, hvor mange gange er der en udbygget nominalgruppe, hvor mange gange er der en præpositionsgruppe, hvor mange gange har vi en avanceret modifikator, altså hvor mange gange er der tillægsord, hvor mange gange er der bioord med, som ligesom lægger mere information til enten en nominal kerne eller til verbalgruppens betydning osv. Så det er vores instrument. Og som sagt, så er selve instrumentet altså en 18-siders manual efterhånden med instruktioner, eksempler osv.
som vi ikke viser, fordi det er simpelthen en, men vi vil meget gerne diskutere den med jer efterfølgende, hvad vi har puttet der i. Men det vigtige er jo, virker den? Og når man skal se på, om den virker, skal man se på to spørgsmål. Er den reliabel? Altså kan den måle noget på tekster? Og måler den det rigtige? Hvis nu man skal tage sin temperatur med et termometer, og det termometer først viser 38 grader, og derefter viser 40 grader, så smider man det ud, og så siger man, det dur ikke. Så derfor er det ret vigtigt, at måleinstrumenter, de måler ens. Og en måde at gøre det på, det er ved at lave sådan en intercoder reliability analyse. Så det har vi gjort. Vi har taget en stikprøve på 100 tekster, tilfældigt udvalgt efter sådan et tilfældighedsprincip i vores database. Jeg tror, vi tog elev nummer 3 i hver klasse, til vi havde 100. Og så blev de kodet af begge vores koder. Vi har 2, der koder dem. Så analyserede vi så, om de var enige. Og i litteraturen ser det ud som om, at hvis man er enig i 80% af tilfældene, så virker instrumentet. Nogen tillader helt op til 50% uenighed, men vi lærer os altså op af de mest konservative, og så at de skal altså være enige i 80% af tilfældene. Og det er faktisk et stort krav, fordi hvis I tænker på, hvor mange ord er der i en tekst, så skal de faktisk, de må godt være uenige på et ord, altså på niveau af et ord. Så den ene må tælle 120 ord, og den anden må tælle 121 ord. Men derudover, så må de altså ikke være mere uenige end det. Så det skal faktisk være ret præcist, det de skal kunne tælle her. Så når vi kommer op i, at de sådan skal tælle 30-35 forekomster, så skal de gøre det grundigt, og de skal være meget enige for, at det her det ikke slår ud som ureliabelt. Og som I kan se, så havde vi 3 kategorier, der var lidt problematiske. Antal ord og antal sætninger. Dels fordi, der er jo rigtig mange observationer, så derfor er det let at blive uenige. Men det viste sig, at det var simpelthen, der var tendens til, at man kom til at bytte om på nogle tal, eller bytte om på indtastninger. Så der lavede vi en teknisk løsning, også, hvor at vi lagde ind i programmet, at antal ord altid skal være højere end antal sætninger. Og derfor så kunne vi få den her på plads. Den vi aldrig sådan helt fik på plads, det var den med de avancerede modifikatorer. Og det er simpelthen fordi, det er svært, det bliver subjektivt. Det er svært at afgøre, hvornår et adjektiv er avanceret. Altså, hvornår er det ekstra godt at skrive langsomt, for eksempel. En langsom, hvis hun går langsomt, så er det måske ikke særlig avanceret. Men hvis det er en langsomt talende mand, eller et andet bruger langsomt, så kan det godt lige pludselig være avanceret. Så det bliver koderne alle 100% enige om. Vi vælger, at de skal fortsætte med at kode den, men vi er nødt til at behandle den her kategori med en lille smule forsigtighed. Tit så er det sådan meget teknisk, det der med reliabilitet. Og det er så faktisk nogle mennesker, som vi har haft ansat et helt år. De blev færdige den 1. februar. Der satte de den sidste observation ind i vores program. De blev lært op i løbet af 2 måneder. De startede i 2014, januar, og blev lært op i løbet af 2 måneder. Og efter et stykke tid var vi så klar til at lave den første reliabilitetstest. Derefter var det så de her ting, vi skulle rette, så var vi nødt til at lave en ny reliabilitetstest, efter vi havde opdaget de ting, de ikke var enige om. Og derefter så sad de så simpelthen med det her indtil 1. februar i år. Og de har kodet både de mundtlige narrativer og de skriftlige narrativer. De har en baggrund i Stine er læreruddannet, og Allan er nyuddannet lingvist. Det var fordi, vi synes, vi ville sætte sådan et, vi omtaler dem som koder, og det er egentlig så usympatisk, fordi det er jo faktisk nogen, vi har arbejdet meget tæt sammen med i en lang periode her. Yes. Som sagt, så er Stine og Allan færdige med deres kodning 1. februar, så det er meget, meget nyt, at de her ting, de bliver tastet ind. Og derfor er det også meget nyt og meget forløbige resultater, dem vi kan vise om det her studie, som vi har lavet. Vi har ikke noget hovedresultat endnu. Vi ved ikke, om børn er blevet dygtigere til at læse. Vi ved ikke, om de som sådan er blevet dygtigere til at skrive. Men det vi ved, det er, at vores måleinstrument her, det fungerer. Vi ved, at det kan bruges, vi ved, at det kan måle. Og vi ved også, at det kan sige noget om skriveudvikling. Og det vil Torkel sige noget om lige om lidt. Og så ved vi, at den her NAP kan bruges på dansk. Vi ved, at den kan måle noget på dansk sprog, og den kan måle noget på nogle lidt ældre børn. Og det vil vi vise, fordi vi har lavet sådan nogle meta-analyser af, hvordan den måler.
Når man skal måle skriftsprog på den her måde, som vi har gjort det, så har man en hypotese om, at skriftsproget består af en række forskellige færdigheder, men der skulle gerne være en vis konsistens mellem, hvordan børn præsterer inden for de her færdigheder. Altså vi kan ikke have nogen, som præsterer meget lavt på en tredjedel af alle de her parametre, scorer sådan midt i på en anden tredjedel, og så scorer ekstremt højt på de sidste. Så vil der være noget galt med den måde, vi har udvalgt de her dimensioner på, så vil det være forskellige ting, vi måler. Det kan selvfølgelig være forskellige sider af skriftsprogsfærdigheden, vi så kunne kigge på. Men vores overordnede hypotese var, at de skulle altså gerne hænge sammen. Det skulle gerne være sådan, at hvis man var god til at skrive, så var man god på alle vores dimensioner. Og derfor så kører man det, der hedder sådan en eksplorativ faktoranalyse. Det vil sige, at man beder simpelthen et computerprogram om at regne ud, om der er klumper i data. Hænger de sammen? Og vores første resultat var, at de hænger sammen omkring én faktor. Altså der er simpelthen én bagvedliggende ting, som gør, at de alle sammen hænger sammen. De klumper sig sådan, at der er tendens til, at man scorer højt på dem alle sammen, hvis man scorer højt. Og det er et godt resultat. Det betyder, at vi har fanger nogle dimensioner, som tilsyneladende hænger sammen. Nogle af dem hænger mere sammen end noget andet selvfølgelig. Og nogle af dem hænger ekstremt tæt sammen, og det vil vi sige noget om lidt senere. Men især de her NAP-kategorier, de hænger meget tæt sammen i vores faktoranalyse. Og det leder os jo til at konkludere, at den kan vi bruge. Den kan vi sige, den er nu afprøvet på dansk, så den kan vi bruge i vores oversættelse og en anden ting, der er interessant, det er, at der er meget høj sammenhæng med antal ord og antal sætninger. Og det er jo selvfølgelig til en vis grad redundant, hvis man skriver mange ord og skriver mange sætninger. Så har man også mange nominalgrupper, mange verbalgrupper og mange af alting af det, vi måler. Det handler nok noget om, at så har man fortælleglæde og skriveglæde, hvis man skriver meget, så kommer alle de her ting med. Og det forleder os til at lave sådan en lille forsigtig konklusion med, at jamen det kunne være, det var noget af det, man skulle kigge rigtig meget på, når at børn skriver i 2. og 3. klasse. Simpelthen, hvor mange ord og sætninger skriver de? Fordi det er tilsyneladende en rigtig kraftig indikator for, hvor meget skrivefærdighed de har udviklet. Det er selvfølgelig ikke pædagogisk tilfredsstillende bare at tælle og vide, hvor mange og hvor lange ord og sætninger de skriver. Men det er dog trods alt et interessant resultat. Det man kan se med de her faktoranalyser, det er graden af redundans. Det vil sige, at hvis det her det hænger sammen, så kan man eliminere nogle af de andre dimensioner. Så vores økonomiske kollegaer siger, I skal bare sige til lærerne, at de skal tælle ord, så har de det hele med. Det er simpelthen en kraftig indikator for det hele. Så siger vi, det kan du selv komme og sige til lærerne, se hvad de så siger. Yes, så er det vist dig nu. Ja, her har vi sådan nogle histogrammer over NAP, og her er det så kun NAP-faktorerne, vi har taget ud og målt på. De hænger sammen, de her NAP-kategorier. Det vil sige, det er uden de andre ting, vi har sat ind, som vi også målt på. Undskyld, den er tændt, så vidt jeg ved. Den skulle være tændt. Hallo, hallo. Så, nej. Øjeblik. Vi prøver sådan her. Er det bedre nu? Jeg kan holde den her. Nå, her ser vi dem. Før interventionen, altså for anden klasse, og før og efter interventionen for tredje klasse. Og her kan vi ikke se som sådan, om vores intervention har virket, fordi her har vi smidt alle børnene sammen, både dem, der er i indsatsgruppen, og dem, som ikke er i indsatsgruppen. Så vi kan ikke ud fra det her se, om interventionen har virket. Men det vi kan se, det er, hvad vi måler på. Vi kan for det første se, at der er en rimelig normal fordeling i, hvordan børnene fordeler sig før interventionen, og så kan vi se, hvad der sker efter interventionen, at der rykker det sig simpelthen mod højere fordeling. Så det, vi måler, er altså noget, der udvikler sig. Og det foranlediger til, at vi siger, at vi kan måle på skriftsprogsevnen. Det samme resultat har vi her for 3. klasse, at de før interventionen, den grønne, ligger her, og efter, undskyld, før interventionen, den grønne her, ligger fordelt sådan her, og efter interventionen her til højre. Men igen, det her er ikke fordelt på indsatsgruppe og ikke indsatsgruppe, så det store, gyldne, spændende resultat, har det virket, kan vi ikke svare på ud fra det her.
Vi har en udvikling over tid, og vi har en normal fordeling. Noget andet, der er spændende, det er jo alle de her skoler, som er vidt forskellige i Aarhus Kommune. Er der forskel internt på skolerne? Vi kan prøve at kigge lidt på spredningen. Her får skolerne bare numre, de er naturligvis anonymiseret. Og det er sådan overordnet set et boksplot over, hvordan medianerne lægger den her lille tykke streg på de enkelte skoler med nogle enkelte outliers. Vi kan prøve at hoppe ind i den her, så vi zoomer ind på skole 8-14. Så kan vi se nogle skoler, for eksempel 8 og 9, som ligger meget forskelligt, altså i forhold til, hvordan de scorer med det her apparat, vi har lavet. Groft sagt kan man sige, at de dårligste elever i 8 faktisk er bedre end de bedste elever i 9. Sådan ser det i hvert fald ud umiddelbart. Men den her graf skal selvfølgelig gøres pænere til næste præsentation. Den kom flyvende ind i går, så vi har været så frække bare at sætte den ind, som det ser ud nu. Det er et mægtigt spændende spørgsmål, det her. Kan vi korrelere det med forældrenes indkomst i det her område af byen? Kan vi korrelere det med rent geografisk placering i Aarhus Kommune osv. osv. osv.? Ja, det vi ikke ved endnu, kommende resultater, det er jo, om så det hænger sammen, det vi har målt med de nationale test. Altså hvis vores udvikling kan spejle sig i de her nationale test, så kan vi jo se, at det begynder at ligne noget. Så begynder det at blive spændende, og det vi heller ikke ved, det er jo så, om selve hovedindsatsen virker. Men inviter os igen om et år eller to, så skal vi nok svare på det. Ja. Perspektivering og diskussion. Vores apparat måler, men der er også en masse ting, det ikke måler. Det er klart. Humor, metaforer, kreativt sprog osv. kan vores apparat ikke fange, og det er et præmis, vi må leve med. Men ham her skal vi lige have frem. Drengen, der vælger at lave om på tegningen og dermed også på historien. Han vælger at tegne en turban på personen her om bagved. Han har også tegnet lidt på munden af moren. Og så kommer den her historie, drengen, der blev væk. It og sin mor var i byen. Der var mange mennesker. Der var den mystiske mand. Han havde en turban på. Han stammede. Der var noget, der hed de vise sten. Nu blev hans mor væk. Hun var under rulletrappen. Nu fandt de hinanden igen. Sådan en dreng, der springer rammerne, der går ud over genren, ud over den her ramme, vi har sat om ham. Han bliver ikke belønnet med vores apparat, og det burde han måske nok blive for sin kreativitet. Men der er naturligvis, det er bare for at vise begrænsninger på, hvad vi måler med det her, vi har udviklet. Ja. Sidste skift. Yes. Ja, der er selvfølgelig stadigvæk mange spørgsmål. Jeg kan godt tilføje lidt om de her resultater. Jeg kan se, at vi har stadigvæk 4 minutter. Vi har lovet, at vi holder tiden, så I når jeres tog og fly osv. Noget af det, vi for eksempel kunne se, det var, at skrivning, at det her med at stave, og det her med at skrive på linjen, og sørge for, at der er mellemrum mellem ordene, og at bogstaverne sådan ikke flyver over det hele, det hang til sydenland ikke sammen med resten. Det var også et interessant resultat. Da vi så kiggede nærmere ind, så kunne vi se, at det var faktisk fordi, at de alle sammen havde scoret rigtig højt. Altså alle børnene var endt op i toppen af det måleinstrument, vi havde lavet der. Så der kan vi faktisk ikke rigtig sige noget om, hvordan de fordeler sig. Men hvis I husker de der histogrammer, så ser det ud som om, at vi har en rigtig god mulighed for at skelne de dygtige fra de meget dygtige børn, når vi kommer længere hen i det, men hvor vi måske har lidt svært ved at sige noget om dem i den anden side. Hvad er det så, vi håber på at kunne sige noget om? Jamen, vi håber selvfølgelig også på at kunne dykke længere ned i de her data og sige, hvordan udvikles forskellige dimensioner af skriftsproget. Hvis jeg er interesseret i at kigge på det her med genreforståelse og evaluering, hvordan ser det ud, når vi ser på, hvordan børn har præsteret lige præcis på det her parameter? Hænger det sammen med, at forældrene har læst mere med dem og snakket mere om tekster med dem? Hvordan udvikler skriftsprog sig i det hele taget på et skoleår? Det ved vi ikke så meget om. Hvor meget kan man regne med som fremgang på et skoleår? Og vi kan selvfølgelig bidrage til den stadig diskussion om, hvordan skriftsprogsfærdige og læsesprogsfærdige hænger sammen. Det næste er jo selvfølgelig, hvordan kommer vi så tilbage i klasserummet med det her? Kan vi udvikle et evalueringsredskab til lærerne herefter og sige, jamen, de børn, der har scoret allerhøjst, deres tekster, de ser sådan her ud. De er karakteriseret ved, at de behandler narrativgenren på den og den måde. Kan vi bruge det til at sige, jamen, når du så skal give feedback til dine elever, hvis I kan huske ham der
fra før, om det var en lang tekst, om der var nok med, om det var en god tekst, så har vi faktisk noget, vi måske kan tale op imod, når vi skal sige, hvad der er lange nok tekster, og hvad der er gode nok tekster. En klassisk ting, en klassisk feedback-redskab for danske lærere, det er at sige, at man har skrevet et godt sprog. Det er et godt og levende sprog, du har. Det kunne være, at vi kunne lave nogle eksempler på i 2. og 3. klasse. Jamen, hvad er et godt sprog for de 25% bedste? Og hvad er en sproglig præstation, du i høj grad skal være opmærksom på og forbedre? Så vi håber, at vi med det her, med tiden, det er selvfølgelig slet ikke der, vi er endnu, fordi resultaterne er så ferske, at vi kan komme tilbage til lærerne og til skolen med noget feedback til, hvordan de skal give feedback på elevernes skrivning. I går kom vores første artikel om selve interventionsprojektet. Det står i det nye nummer af Viden om Læsning, og der kan I læse lidt mere om selve det her interventionsprojekt. Men det var vist det. Vi holder tiden. Så, tak for nu.